og velkommen til min morgenrutine. Jeg starter altid med at tænde fjernsynet. Herefter går jeg altid på toilettet. Derefter så ligger jeg mig nede i min seng og så fjernsyn. Når der er gået en time, går jeg ud for at finde noget mad. Derefter det prøver jeg at spise pære og gå ind på mit værelse. Bagefter så er jeg altid et råd, så jeg lader det bare ligge. Det var fordi jeg overgår ikke at tage det op, så jeg lader min mor tage det op. Tak for det. Og det var alt for den her video. Jeg håber I kunne lide den. Og hvis I kunne, så husk at smide et like. Vi ses i næste video.